Hej alle sammen. Videoen i dag er en begynder. Det er en begynder light. For jeg har fået et ønske om, at lidt ældre publikum også gerne vil i gang, og det er jeg super glad for. Så derfor bliver øvelserne, jeg laver lige i den her video, ganske nemme, håber jeg. Og er de for svære, så skriv endelig lige til mig igen. Fordi jeg er nødt til sådan lige at vide, hvordan får jeg jer ordentligt i gang. Jeg har lavet en video, hvor jeg prøver at passe på jeres knæ. Så sæt i gang. Sætter uret på 10 og 45. Og vi begynder om 4 sekunder. Vi starter simpelthen med at lave en squat. Har I knæproblemer, så går I ned i 45 grader og op igen. Og så går ud. Sådan her ser den ud. Ned og ud. Og har I ikke knæproblemer, så skal I helt derned. Ellers så bliver I der. Og det giver altså også noget, hvor man tænker, åh, ned til 30 grader, det er jo ingenting. Men jo, I skal nok få noget ud af det med lårene. Det I skal fokusere på, det er skuldrene nede, en anelse bagud, armene fremme eller herude til siden. Det er lige meget, hvad I gør med dem. Fødderne peger lige frem. Her peger de ud til siden, når de går ned. Yes. Fødderne følger altid knæet. Yes. Næste øvelse. Der skal vi lave en almindelig maveøvelse, hvor vi går lige op og ned. Har I problemer med halsen, når I laver maveøvelser, så tag I simpelthen bare fat i måtten eller håndklædet, I ligger på. Og så kører I herop og ned. Det I skal fokusere på, det er, at maven er spændt hele tiden. I skal forestille jer, at der er en, der kommer med en knytnæve. Så skal I have maven hele tiden. Så skal I spænde op i bækkenet. Vigtigt. Og har I ikke brug for måtten, så er fingrene her ved siden af ørerne aldrig flettet bag nakken. Fordi så helt ubevidst, så begynder man at trække lidt med sine arme. Så herude ved siden, eller i ørerne, så skal man nok lægge mærke til, hvis man kommer til at trække forkert. Spænder i maven, lænderyggen er presset ned i gulvet hele tiden. Ingen pause på den konto. Super godt. Den næste øvelse, der skal vi op og tviste. Alt efter jeres knæ, og hvordan I har det med at hoppe, så tvister I meget fra side til side. Hvis I ikke har så gode knæ, så tvister I bare lidt. Men op på tæerne lige meget. Op på tæerne, og så tviste. Armene herude til siden. Ikke hernede. Brug dem herude. Afslappede fingre. Og I kan jo sagtens sætte tempoet lidt ned. Pas på ikke at komme for langt om i et twist. I skal spænde i maven, når I laver den. Retter op i ryggen. Husk altid at have en god holdning. Hvis I har mulighed for at tage et spejl hen, når I står og laver øvelserne første gang, så vil det være super, super godt. Næste, det er maveøvelse, hvor vi tager højre skulder over til venstre knæ og modsat. Og igen, lænd den i gulvet, spænd maven, fat i måtten, hvis I har brug for det. Løfter skulderen og ned. Har I trænet i noget tid, så må I gerne løfte benet. Men har I ikke, så skal I altså lade benet blive ned, selvom I tænker, whoop, det går jo super godt det her. Skal I have maven ordentligt med, inden vi så lige flyver afsted? Så løft op og ned. Eller der. Prøv at se, om I kan få løftet skulderbladet fra jorden, så det ikke kun foregår i det øverste del. Nej, vi skal helt derop over og have fat. Og det er skulderen over knæet, det er ikke albuen. Op der. Så skulle I meget gerne kunne mærke, at de skrå mavemuskler, de arbejder. Håber I kan begynde at få varmen. Nu skal vi ud og lave ski. Knæproblemer viser jeg lige bagefter. Den, der kommer først nu, den er med lidt tempo. Jo bredere, jo bedre. Men tænk igen, hvis I ikke har været i gang så længe, så tænk på jeres bækkenbund. Så foregår det herinde. Har I været i gang lidt tid, så må I godt komme lidt bredere ud. Har I knæproblemer, så ser den sådan her ud. Så skal det nok komme.
Lige så stille bygger vi op. Det er så vigtigt, at vi ikke bare drøner derudad. Musklerne tager lang tid at blive bygget op. Knogler og muskler er faktisk først klar om 8-9 måneder, hvis man skal gå 100% korrekt i gang. Så skal man vækste maks med 10% i ugen. Jeg ved godt, det tager tid, så gør man det rigtigt. Så passer man på sig selv. Yes! Den sidste øvelse er en planke, hvor vi stiller os på knæ. Når vi går ind i en planke, lige meget om du er øvet eller ej, så gør man det altid, hvor man puster ud, når man går. Albuerne og skulderen lige under hinanden. Op på knæene. Op og hænge der. Når man ligger her, så spænder man i bækkenet. Forestiller sig igen det der med, at der er en, der skal lige komme ind med en knytnæve i siden. Og så skal I have skulderen væk fra ørerne. Jeg viser lige, hvordan I ikke skal ligge. I må ikke ligge sådan her. Deroppe og ligge. Så man forestiller jer, at I skal være sådan en hulk, hvor rygsøjlen går op imod himlen. Deroppe skal I op og ligge. Spænd i maven. Afslappede fødder. Har I været i gang i lang tid, så hænger den jo deroppe i stedet for. I kan også sige, at jeg tager lige 10 sekunder her fra start. Så kommer jeg ned og ligger resten af tiden. Det var programmet. Begynder programmet. Jeg håber, I tager det et par gange. Og så kommer med, der er på grund begynder program 1 og 2. De er en lille smule hårdere end den her. Så derfor tag den her, og så tag 1 og 2. God fornøjelse. Sæt i gang.